I dette program gennemgår vi nogle basale funktioner i noteprogrammet OneNote. For at kunne være med i filmen, ja, man kan selvfølgelig se den uden at have sit program åbent, men hvis du har mulighed for det, så kører dit program ved siden af og starter stop filmen og spoler lidt tilbage. Her ser vi OneNote, som jeg har åbnet, og i og for sig er det sådan set nærmest som en tavle, jeg kan trykke, hvor jeg vil, og når jeg begynder at skrive her, så kommer der en note. Så kan jeg trykke hernede og skrive noget andet. Jeg kan flytte rundt på min bloks her, og det er noget af det, jeg synes, der gør det rigtig spændende, eller rigtig lækkert at arbejde i. Men inden vi når dertil, så skal jeg jo lige sige, hvad er det her egentlig for noget? Det er som at forstå som en bog med kapitler i, og med sider i hver kapitel. Heroppe i hjørnet, der ligger bøgerne. Mit forslag er, at man har en bog til hvert fag. Heroppe har jeg lavet en bog, der hedder Psykologi C. Gå herop i hjørnet. Klik Tilføj notesbog. Vælg, hvor du vil installere din notesbog. Skriv notesbog navn. Nu tager vi så et andet fag. Jeg siger kemi B, fordi det er sikkert også et meget populært fag. Opretter notesbog. Notesbogen er oprettet. Vil du dele den med andre? Nej, det er ikke lige nu i hvert fald. Nu har jeg en ny notesbog, og jeg kan vælge at gå frem og tilbage mellem min kemibog og min psykologibog, som jeg går fra klasse til klasse. Jeg vælger lige psykologibogen igen. Heroppe i psykologibogen ligger der en række faner. De her faner, vil jeg foreslå, er de forskellige temaer, vi går igennem i psykologi. Den tager automatisk, nej, det ved jeg faktisk ikke engang. Tager den? Nej, den ændrer derovre. Okay. Den retter vi lige så til tema 1. Og her klikker vi, og vi vil lave en ny fane, tema 2. Og vi laver også lige en til tema 3. Og så, fordi vi jo beskæftiger os en del med mindset, og vi laver mindset-øvelser i løbet af året, så laver jeg også til mindset. Nu har jeg nogle temaer her, og se, det jeg fik skrevet her, det gælder sig ikke længere i det. Det er kun inden for det her faneblad. Så det er det, jeg kalder kapitler. Det her, det er bogen. Det her, det er kapitlerne i bogen. Og det her, det er så første side i første kapitel. Altså tema 1. Mit forslag er så ligesom at sige, okay, her har jeg mine noter til tema 1, og herude har jeg alle siderne. Så den første gang, vi har en omgang om tema 1, den kalder vi gang 1, og så har den sikkert en titel. Det skal du nok få at vide på det tidspunkt. Og så kan du begynde at tage noter til timen her. Noter til timen. Bum. Ja. Så næste gang kommer, så har du udfyldt en masse gode noter fra tavle, og du kan, ja, det der er det smarte ved det her, det er jo som sagt, at du kan tage og importere de slides, som jeg laver, de kan komme ind i det her noteprogram. Det viser jeg om lige om lidt. Men det er bare lige for at gøre organiseringen færdig. Så det var så gang 1, altså sådan en dag, hvor du har været her 3 timer, gang 1. Og så næste gang kommer, så kan du sige tilføj side. Så kom der en ny side. Når jeg laver en ny overskrift her, gang 2. Så står der allerede herude, gang 2. Tilføj ny side, gang 3. Vi kommer til at have en 6-7-8 gange per tema. Og på den måde, så vil du kunne gå igennem dem alle sammen og finde alle dine noter. Så det i stedet for at have en masse filer liggende i sin mappe, man skal åbne og lukke, så kan man have et program åben
at have alle sine noter i alle sine fag. Det er tanken. Den næste tanke er, at det her det er det eneste program, hvor jeg kan importere, det vil sige hente ind de slides, som du får udleveret. Altså jeg kan hente de slides ind, som bliver udleveret til klassen, og så kan jeg faktisk skrive på dem. Jeg kan skrive ved siden af dem. Det er rigtig, rigtig svært at gøre i Word. Jeg har i hvert fald ikke lykkes med det endnu, så OneNote er det bedste til det. For at kunne gøre det, så skal vi heroppe i Indsæt. Og nu gør jeg for lige at gøre det ordentligt, så har vi jo nogle mindset-noter, så der kan vi jo starte lige over i den her mindset-tab. Hvis ikke du har fået lavet det her nu, så kan du lave det, eller du kan bare importere det i en anden, og så slette det igen. Men altså, ellers så pause lige, få lavet det her faneblad, og følg med her igen. Så jeg går op i Indsæt, og der kan jeg vælge, at jeg vil indsætte en vedhæftet fil. Godt. Nu åbner computeren så, spørger hvilken fil vil jeg gerne have hentet. Og der vil jeg gerne have hentet den fil, der man så har downloadet fra sit intranet. Det kunne være, at vi faktisk skulle starte med at downloade filen fra internettet. Jeg sætter lige på pause og finder ud af, hvad jeg skal gøre. Lige 2 sekunder. Godt. Det viste sig, at der var jo selvfølgelig flere måder at gøre det på. Vi tager dem en gang. Den første måde er, som jeg lige siger her, er at gå op og trykke Indsæt, og trykke vedhæftet fil, og så gå ind i sit bibliotek og finde filen. I mit tilfælde, så ligger den jo så nok herinde et sted, og hedder Mindset Oplæg Slides. Den importerer jeg. Indsæt udskrift. Mens OneNote indsætter dokumentet. Sådan. Så nu ligger den her. Jeg har ikke gjort andet bare at indsætte filen, og den ligger sådan set her. Så nu ligger slidesene som et dokument inde i den her fane. Inde i den her side. Jeg kan stadigvæk tilføje en side herude. Og så kan det kan være, der kommer en gang mere mindset eller et eller andet. Men nu ligger den her på side 1 i kapitel mindset. Pointen er, at her kan jeg skrive til. Jeg kan tage noter. Hvis jeg synes, det er lidt småt, så kan jeg også zoome ind, som man jo kan. Jeg har også lavet sådan nogle små opgaver til de her, og der kan jeg jo sådan set dobbeltklikke en gang, og så skrive resultaterne her, eller skrive noterne her. Til det. Jeg kan også, hvis jeg vil have lidt bedre plads, skrive det herude. Eller jeg kan skrive dem og flytte dem ind. Det er sådan noget, jeg tænker, man kan sidde og lege med lidt selv, hvad der passer. Så laver jeg så de her, og det er derfor, jeg synes, OneNote er så fantastisk i forhold til det, fordi det her, det kan man ikke, altså enten så skal man have det skrevet ud, eller altså hvis jeg bare giver Word-filen med de her i, så kan man ikke skrive i dem. Men ved at gøre sådan her, så kan man godt. Så her skal der stå noget. Og måske lige, kan man flytte den? Nej, det kan man så ikke lige flytte. Jeg kan godt flytte den. Jeg ved ikke, den vil så åbenbart ikke lige stå nede på linjen. Okay, der er nogle begrænsninger, men jeg håber, man forstår pointen. Eller så må man, nej, så må man skrive det herude. Kom så. Der. I det mindste er det bedre end et tom slide. Jeg nævnte, der var en anden måde at importere det på. Så det her, det fungerer jo fint, altså indsæt, hent. Men hvis man alligevel har programmet, altså har den fil åben, som, det har jeg så åbenbart ikke. Så tager vi,
Nå, hvis jeg nu lader som om jeg har den åben. Hvis jeg alligevel sad og arbejdede med den og havde den åben, så kunne jeg også, hvis man har nogle, vi sidder og har nogle filer liggende her, eller jeg har delt noget ud, et Word-dokument, jamen, og jeg vil egentlig godt have det ind i OneNote, ved at trykke udskriv, og så vælge OneNote-printeren, så vil den automatisk sende til OneNote. Den skal jeg så lige typisk tænke sig lidt om. Og så blinker den hernede, det betyder nok, at den er i gang med et eller andet. Den gør jeg i gang med. Så spørger den mig faktisk, hvor jeg vil lægge den. Jamen, jeg synes, du skal lægge den her ind under Mindset, og så tager den nye side her. Så kommer de her ind. Så kalder den det automatisk for udskrift, men det kan du ændre. Jeg tror, det var nok for det. Resten er sådan set bare at sidde og lege med det. Finde ud af, hvad det her program det kan.